Fra år 2016, der er der et nyt fag på skoleskemaet i grundskolen. Et obligatorisk fag, der hedder håndværk og design. Der er bare ikke nogen, der er linjefagsuddannet i det, så hvad skal de gøre? Det har jeg tænkt rigtig meget over og har udviklet et koncept omkring. Jeg hedder Lene Sommer, og jeg har undervist i håndværk og design i 23 år. Men min passion for håndværk og design har gjort, at jeg har specialiseret mig inden for alle elementer inden for håndværk og design. Smykkedesign, tekstil, keramik og billedkunst. Jeg har udviklet designlinjer på forskellige efterskoler og har lavet diverse workshops for både lærere og elever. Derfor går jeg på en entreprenørship-linje på VIA i Aarhus, hvor jeg er i gang med at udvikle et koncept om at styrke læringen af håndværk og design i folkeskolen. Mit koncept går ud på en 10-timers grundpakke, som skolerne kan hyre mig til at afvikle på deres skole. Timerne de kan afvikles på én gang, eller de kan distribueres ud over et skoleår. Det kunne eventuelt være en workshop for undervisere, eller gæstelærerfunktion sammen med eleverne, eller noget opfølgning undervejs. I øjeblikket har jeg 2 pilotprojekter kørende. Et på en efterskole, et andet på en specialskole for elever med autisme. Her laver jeg workshops og udvikler undervisningsmateriale, så eleverne de kan få læring i design og håndværk. Altså, jeg er meget sporty, men jeg synes, det er fedt nok lige at få et pusterum, hvor der man kan sætte sig ned og slappe af og nulle med et eller andet for at få noget ro ind i hverdagen. For at det her skal kunne lade sig gøre, har jeg brug for penge til værktøj, så jeg kan sammensætte 10 værktøjskasser, så jeg kan tage ud på skolerne og lave workshops on-site. Lad os sige, at en skole har brug for smykkedesign. Så tager jeg en værktøjskasse med, hvor værktøjet er specialdesignet til at netop kunne lave den her workshop. Det kunne også være læderarbejde, eller beklædning, eller keramik. Jeg håber, I vil være med til at hjælpe med at bidrage, så jeg kan få den her mission udført. At styrke læringen i håndværk og design for både undervisere og elever i grundskolen. Tusind tak for jeres hjælp.